alle sammen. Mit navn er søster Anna Miriam, og jeg arbejder her på bispekontoret, og blandt andet også i bispedømmet med et kursus for konvertitter og dåbskandidater, som jeg underviser. Og tænk, jeg har fået i dag en pakke. Se. Og den er ret tung, men jeg er rigtig spændt på, hvordan det, der er inde i, ser ud. Hold da, fra Katols webshop og som lyserød papir. Ej, hvor er det flot. Sådan. Nå, det er altså en tyk bog. Sådan. Kan I se? Og det er der rigtig, rigtig flot. Robert Barron. Katolicismen. En rejse ind i troens hjerte. Og det her, det er Robert Barron. Jeg har hørt om ham rigtig, rigtig meget, og han er også blandt andet jo på YouTube. Han har rigtig, rigtig mange followere der. Og jeg er utrolig glad for, at denne her er nu udkommet på dansk. Og jeg fik faktisk lov til allerede at læse et kapitel, nemlig kapitel 7. Og kapitel 7 handler om messen og messens forløb. Det hedder, ordet blev kød, det sande brød fra himlen. Og da jeg begyndte med at læse på det her kapitel, så tænkte jeg først, det ville handle udelukkende om eukaristi og eukaristiforståelse. Men det, jeg har fundet ud af, det er, at det handler faktisk om messen og selve messens opbygning. Og det, jeg har kunnet lægge mærke til, det var utrolig flot af Robert Barron, hvordan han beskriver de enkelte dele af messen. Altså fra begyndelsen af, når vi samles i kirken, hen til afslutningen, hvor vi får velsignelse og bliver sendt ud i verden igen. Og det, jeg synes er fremragende med Robert Barron her, altså i hvert fald det kapitel, jeg har læst, det var, at han, ligesom egentlig også Pave Benedikt, har en evne, et evne til at forklare svære og tunge teologiske emner på en måde, som sådan at også ikke teologer kan forstå det. Det gik faktisk op for mig, at det er en rigtig god måde at fordybe sig ind i den katolske tro. Det, hvad vores katolske tro går ud på, at forstå lidt bedre indholdet og dybden i den. Og jeg har godt kunne tænke mig, i hvert fald ud fra det, jeg har læst i kapitel 7 her, at jeg gerne vil bruge det til mine konvertitter, for at hjælpe dem med at forstå lidt bedre, hvad vi egentlig tror på. Og for eksempel nu i kapitel 7, messens opbygning, som rigtig mange efterspørger. Og ud over det, så har jeg også en lille bibelgruppe her, som vi mødes en gang om ugen her på klostret i Holte. Og der har vi sådan forskellige emner, vi tager op her. I mandags har vi for eksempel talt om fastetiden, og hvordan vi som katolikker forholder os i fastetiden. Og der kan jeg også rigtig godt forestille mig at bruge indholdet af denne her bog. Det, som jeg altid gerne læser, det er faktisk det, jeg som står på omslaget. Der står for eksempel, katolicismen, altså bogen her, er et uundværligt bidrag til enhver, der ønsker at udforske troens dybder og samtidig trække på biskop Robert Barrons rigdom af visdom og erfaring. Og når man så lige går ind i indholdsfortegnelse, så er der en indledning, det særlige ved den katolske tro. Det er jeg faktisk ret spændt på at læse, må jeg sige. Så går det videre med kapitel 1, åbenbaring af Gud, der blev menneske. Og det er faktisk et emne, som vi også har på konvertitkurset. Hvorfor er Gud blevet menneske? Så kommer om Jesu lære. Så kommer kapitel 3, Guds ubeskrivelige mysterium. Og selvom jeg ikke har læst det, så kan jeg godt forestille mig, at det måske handler også om treenigheden. Det er jo det, som vi har også som katolikker, også som professionelle katolikker, altid svært ved at beskrive og forklare, hvordan kan det være, at Gud er en og samtidig tre. Så kommer der lidt om Maria, Guds moder, altså hvor plettede naturs eneste stolthed. Altså jeg synes også, de her overskrifter, som Robert Barron bruger, de er altså meget poetiske på en eller anden måde.
Så kommer noget om Peter og Paulus og missionen, som vi jo alle sammen er kaldet til i den katolske kirke. Så kommer noget om, ja, kapitel 7, ordet blev kød, som jeg sagde, om messens forløb. Så kommer jeg noget om helgenernes fællesskab, også sådan et typisk katolsk emne, som vi kender jo. Så er der noget om bøn. Altså også det bruger vi jo under konvertitkursets forløb, at vi taler med konvertitter og dåbskandidater om, hvad er det egentlig bønnen, og hvordan beder man? Jeg kan huske, der var en konvertit for mange år siden, som kom på konvertitkurset og spurgte, jamen jeg vil gerne lære, hvordan man beder og til hvem. Og der håber jeg, at jeg får inspiration her. Også et emne, vi bruger på konvertitkurset, har faktisk det samme navn her, de sidste ting. Og der tænker mange, når jeg er der, så de sidste ting, inden jeg skal optages, altså hvordan træder jeg ud af kirken, og hvordan melder jeg mig ind, og så videre. Nej, det handler faktisk om eskatologi, altså de sidste ting, der kommer til at ske, når vi dør, og når Jesus kommer tilbage igen. Og en efterskrift, som jeg synes er ret flot her, det handler alt sammen om Gud, hedder den. Så ja, jeg vil rigtig, rigtig gerne anbefale denne her fremragende bog, Katolicismen, en rejse ind i troens hjerte af Robert Barron. Så kig lige ind i den, og hvis I synes godt om den, køb den. Så den er på Pastoralcentrets hjemmeside, I kan købe den. We'll be right back.